Hvad har tv-fængselsserien Orange is the New Black at gøre med en frisørsalon i Ønstrup? Hvad har Schwarzkopf hårprodukter at gøre med Lindas skaldede mand? Hvorfor klapper Dollys æggestokke som kastanjetter? Og hvorfor er folk holdt op med at spise tunmus i Spjald? Se forestillingen Cowgirls og bliv meget klog. Like me.